Hej alle sammen. Jeg håber, I er klar på en lille challenge. Mig og Benjamin har talt om en squat challenge. 20 unbroken med 100 kilo for mænd, og 20 unbroken for kvinder med 70 kilo. Det er en gammel challenge af Terry's, men jeg tror ikke, vi fik gjort den færdig dengang. Så nu prøver vi igen. Jeg vil lige vise jer her på stativet, når rappen tæller og den ikke tæller, så kig lige efter en gang. Jeg viser først her et count, som man kalder det. Kravet er, at man kommer ned under 90 grader, ligesom jeg gjorde her. Og så kan jeg lige vise, når den ikke tæller, så ser det sådan her ud. Altså sørg for at komme under 90 grader, så rappen tæller. Og så op på de 20 gentagelser. Hvis man kun får 15, så er det også okay. Upload jeres forsøg, og så vil Competition Kettlebell lige give en lille gave eller noget til vinderen. Vi laver forskellige vægtklasser, så det bliver ens for alle. God fornøjelse.